differentialregning, det er en regnemetode, som man bliver præsenteret for i 2G. Og differentialregning, det bruges blandt andet til at finde ud af, hvor hurtigt noget bevæger sig, eller hvor hurtigt noget ændrer sig, og det er også det, som vi kender som væksthastigheden. Den måde, man finder væksthastigheden på, det er ved hjælp af tangenter, og ved hjælp af tangenter kan man bestemme f-mærke x. Det er også det, som vi kalder for differentialkvotienten. Og hvis vi betegner en tangent, hvis vi tager udgangspunkt i den her graf, så vil vi se, at den skærer x-aksen i 3 og 0. Og hvis vi tager udgangspunkt i 3, så skal vi tegne en tangenthandling. Og hvis vi så går 1 ud her, kan vi se, at vi går 3 op der. Sådan der. Det vil sige, at i tilfælde med den her graf, så kommer det til at hedde f-mærke af 3, fordi 3 er også x-værdi, som vi kan se her. Det giver altså 3. Så ved at vi differentierer f og x, som vi har her, så finder vi en forskrift for, hvordan vi kan finde alle tangenthandlinger for den pågældende f og x, som vi har med at gøre. Og formlen den ser ud, at vi siger x opløftet i ende. Og hvis vi så skal differentiere den, som så er f-mærke af x, så trækker man potensen ned foran, så det kan man tage ved n gange x, og det bliver så opløftet i n minus 1. Og hvis vi skal tage udgangspunkt i den forskrift, som vi allerede har gang i, som hedder x i anden minus 3x, kan vi lige skrive op her. F af x i anden minus 3x. Hvis vi så skal differentiere den, får man igen til at hedde f-mærke af x. Så gør vi ligesom vi gjorde heroppe, at vi trækker potensen ned, som i det her tilfælde er 2, så kan man tage at hedde 2 gange x. Det skal vi så opløfte i n minus 1, som altså er 2 minus 1, hvilket vil sige 1. Minus er vi så med 3, og det her x, det forsvinder. Og vi ved, at x opløftet i 1, det er bare det samme som x, så det kommer til at hedde 2x minus 3. Ja. Og alt det, vi har viden, vi så har fået herover, kan vi inddrage i vores eksempel her. Vi ved, at x i det her tilfælde er 3, så vi kan faktisk sætte 3 ind på x's plads, så det kommer til at hedde f-mærke af 3. Vi tager udgangspunkt i det, der er herover, så det kommer til at hedde 2. Og herover hedder det så gange x, så det vil sige, at det kommer til at hedde gange 3. Og igen minus med 3, som vi også har herover. Så f-mærke af 3 er 3, ligesom vi også fandt ud af heroppe. Så man kan sige, at den her forskrift, det er en anden måde at finde tangenthandling på, i stedet for at man skal ind og aflæse den på grafen. Yes. Og når vi så snakker om de her tangenter og væksthastighed, så kan vi bestemme en forskrift for selve tangenten også. Så hvis vi f.eks. tegner en tangent her, for 1 af det, så bruger vi f.eks. punktet, der så hedder, at den hedder 1,1. Så er der en forskrift for selve at finde tangentens ligning, som hedder, at vi er lige med f-mærke af, nej, det hedder den. Yes, og der har vi så punktet, at vi har x0 og y0. Og det punkt her, det er så det, vi har her. Og hvis man ligesom skal skrive den her ud i forhold til noget, vi kender, så er det, at vi også kan være lige med et mærke af x. Ja. Der skal ikke være mærke der. Så det her, det er faktisk
princippet ens. Fordi at A, som er tangenthældning, den fandt vi jo før, at det var lige med f-mærke af x. Godt, så hvis vi nu gerne vil finde forskriften for den tangent her, så først så skal vi finde et mærke af x. Og vores funktion, det står der deroppe, den hedder, at f af x er lige med x i anden. Og der havde vi jo før, at når man så differentierede det, så blev det, at mærke af x er lige med 2 gange x. Fordi den her gang, der har vi ikke minus 3x, så sige, den ser egentlig bare sådan her ud. Så når vi så lige, det kan vi ikke gøre sådan her. Sådan der. Og her, der har vi jo taget udgangspunkt i vores punkt, som hedder 1,1. Der står det til der. Så sætter vi det ind i f af x, eller et mærke af x, undskyld. Så der står, at et mærke af 1 er lige med 2 gange 1, så er det lige med 2. Så det vil sige, at a heroppe, i forhold til den her, og her, at den er så lige med 2. Så hvis vi prøver at starte vores ting herude, så kan vi skrive, at y er lige med 2. Og så skulle vi gange det ind i en parentes, som hedder gange x, og så gange vores x-værdi, vores punkt, som er 1, og så plus vores y-værdi i vores punkt, som også er 1. Og det her, det kan vi jo så egentlig regne ud, sådan så vi får, at det er 2 gange x, 2 gange minus 1, det giver minus 2, og så plus 1. Og så kan vi igen skrive det hernede, at når vi så lidt forkorter på den, så giver det, at 2x minus 1. Så vil sige, at ligningen for den tangent her, den er 2x minus 1. Yes. Og når man så også kommer ind for differentialregning, så snakker man også om begrebet optimering. Og optimering, det går ud på, at man enten skal finde et maksimum eller et minimum for en funktion. Så det vil altså sige et toppunkt. Og måden man ligesom finder det her toppunkt, eller maksimum og minimum, det er ved at løse ligningen. Et mærke af x lige med 0. Og begrundelsen for det er jo, at når du løser et mærke af x er lige med 0, så finder du jo egentlig et punkt, hvor tangenthældningen er 0. Så det vil sige, at så er det lige herovre, at du finder egentlig det punkt her, fordi at der er jo ikke nogen tangenthældning der. Så det vil sige, at den her, den er lige med 0. Yes. Og så her har vi for eksempel et eksempel, hvor der er, at vi har en virksomhed, som gerne vil maksimere deres fortjeneste. De vil altså gerne finde ud af, hvor mange varer de skal producere, for at deres fortjeneste den er maksimum. Så det vil sige, at f af x, det er deres fortjeneste i millioner kroner. Og x, det er lige med antal varer, de producerer. I tusinder. Det kommer. Ja. Og så det mere. Yes. Og her der skal vi så bruge, at x er større end 0, fordi vi skal selvfølgelig producere en eller anden bestemt mængde varer. Og ved mere simple funktioner, der vil man selvfølgelig differentiere funktionen i hånden, og så løse den her ligning. Et mærke af x er lige med 0. Men her der har vi bare brugt kastværktøjet, som gav, at et mærke af x er lige med 0. Det gav, at x enten var minus 0,1 eller cirka 1,5. Og vi kan selvfølgelig
selvfølgelig ikke bruge minus 0,1, fordi at vi har sagt, at x skal være større end 0. Så det vil sige, at for at den her virksomhed, de skal have det optimale ud af det her vare, og skal opnå den maksimale fortjeneste, så skal de cirka producere 1500 varer. Men lige her nu her, der ved vi faktisk ikke, om det er et maksimum, eller om det er et minimum, vi har fundet, så derfor så bliver vi nødt til at tegne grafen, og vi har snitlet, og så har vi allerede tegnet grafen. Og her der finder vi jo så, at det passer rimelig godt med, at her, at når, for at maksimere deres fortjeneste, så skal de producere de der 1500 varer. Og igen, hvis jeg bare at sætte den x-værdi, du finder, når du løser ligningen f mærke x lige med 0, så finder vi egentlig, at de får en fortjeneste på 4,4, cirka 4,4 millioner kroner, når de producerer 1500 varer. Og så har vi så maksimeret funktionen. Yes. Lidt modsat andet, så har vi her en virksomhed, som gerne vil minimere, fordi de vil gerne finde ud af, hvor mange varer de skal producere, eller hvor mange enheder de skal producere, for at deres omkostninger de er mindst mulige per enhed. Og her der har de så opstillet et udtryk, som gør, at de kan regne ud, hvor mange omkostninger der er. Men vi kan ikke helt bruge den her funktion endnu, fordi at det her det er jo ikke omkostninger per enhed, det er bare et samlet beløb. Så derfor så opstiller de det andet udtryk her, som nemlig gør, at hvis du har alle omkostningerne, og så, altså omkostningsbeløbet for det producerede antal varer, og så dividerer du med den enkelte vare, så vil du have omkostninger per enhed. Yes. Det kommer til. Og så når vi så igen så løser vi så ligningen for den her, hvor den så hedder e mærke af x 0. Og det skal så lige siges, at O af x, det vil jo så her, at O af x, det vil jo så være omkostninger i tusinde, og x, det vil være produceret enheder. Og når vi så løser den her ligning, så får vi, at x er lige med 5. Yes. Så det vil sige, at virksomheden skal producere 5 enheder, for at omkostningerne for den enkelte enhed er mindst mulige. Og sætter vi 5 ind i e af x, så finder vi, at e af 5, det er lige med 82.000. Ja. Og ligesom før, så for at sikre os, at det er et minimum, vi har fundet, så skal vi tegne grafen, som vi har gjort her. Og igen så ser vi, at det passer, at det er et minimum, vi har fundet, og det passer, at det er 82.000. Så at sige, før den her virksomhed skal have den mindst mulige omkostninger per enhed, så skal de producere 5 enheder. For at have et omkostningsbeløb på 82.000 kroner per enhed. Og når man skal optimere funktioner, så der, hvor differentialregning det kommer rigtig meget ind i billedet, der er nemlig, når du løser den her ligning, f mærke af x lige med 0. Ja. Når man snakker om monotoniforholdene, så gælder det faktisk om at beskrive en funktion, hvor den er aftagende og hvor den er voksende. Man kan godt kalde det en form for funktionsundersøgelse. Det vi gør først, det er, at vi tager, som Jette fortalte om, og finder den afledte funktion, altså f mærke af x, som vi sætter lige med 0, for at finde toppunkterne, altså maksimum og minimum i det her tilfælde, fordi at det er et tredjegrads polynomium, og derfor har det 2 toppunkter. Fordi at der altid er det antal toppunkter, der er 1 lavere end den højeste potens. Så den højeste potens minus 1, det er antallet af toppunkter. Og i det her tilfælde, der er der så 2, derfor udregner vi dem, og det gør vi ved at sige, at vi afleder funktionen, og det bliver så til
3x i anden minus 15. Og det skal så give 0. Derfor finder vi ud af. Og for at den her funktion skal give 0, så er der jo to løsninger. Og den første, den hedder 2,23, og den anden hedder så også 2,23 bare i minus. Og det er fordi vi sætter dem i anden, og derved giver de det samme. Det er så der toppunkterne ligger i. Altså det er den x-værdi toppunkterne har. I kan se at 2,23 der er et toppunkt, og minus 2,23 det er også cirka der hvor toppunktet ligger. Så for at finde ud af hvordan forholdene er før, imellem og efter toppunktet, så er vi simpelthen nødt til at tage et par stikprøver. Og det, for at finde ud af hvordan den er før, så kunne vi eksempelvis tage x-værdien minus 4. Og igen bruger vi den afledte funktion f mærke af x. Som vi så før, så var den lige med 3x opløftet i anden minus 15. Så gør vi simpelthen bare det, at vi siger f mærke af minus 4. Som så bliver til 3 gange minus 4 i anden minus 15, som giver 3 og 30. Ja. Så det vil sige, at den før det første toppunkt er voksne. Og så kan vi så på samme måde bestemme toppunktet eller grafens hældning imellem toppunkterne ved at tage en stikprøve. Det kunne eksempelvis være 0. Og så siger vi så f mærke af 0 bliver lige med 3 gange 0 i anden minus 15, som jo så bare giver minus 15. Og derved er grafen aftagende imellem toppunkterne. Så kan vi så, for at finde ud af, hvordan at grafens tilstand, altså om den er voksende eller aftagende, efter det sidste toppunkt, det kan vi finde ud af ved at tage f mærke af eksempelvis 4, fordi det ved vi ligger efter det sidste toppunkt, som ligger i 2,23. Det bliver så til 3 gange 4 i anden minus 15, som jo så hurtig hovedregning er med 33. Nu har jeg også taget nogle stikprøver på forskellige x-værdier på grafen for at finde ud af, hvordan forholdene før, imellem og efter toppunkterne var. Og derfor er jeg en lille røver, og så har jeg snydt lidt og lavet et monotoni skema, hvor jeg simpelthen har angivet x-værdien i mine stikprøver, og så har jeg beskrevet foretegnet for f mærke, om det er voksne, eller om det er 0, altså et toppunkt, aftagende, eller et toppunkt, eller voksne igen. Og det kan jeg så vise igen, fordi der har jeg snydt lidt mere. Og så en graf igen. Det er den samme graf, hvor jeg kan se, at jeg har mine toppunkter i minus 2,23 og i 2,23. Og jeg kan se, i 4, der er den voksne. Imellem i 0, der hvis jeg satte en tangent på her, så ville den være aftagende. Og hvis jeg tog en tangent på her, så ville den være voksne.